Katten, der drømte om at være en hest. En tidlig lektion i empati, selvværd og skønheden ved mangfoldighed. Miguel er en lille gul killing, der tilfældigt ender i en stald. Der møder han Max, en godmodig hund, Lamie, en klog og moderlig hoppe, samt en gruppe dyr, der er så forskellige, som de er vidunderlige. Sammen deler de lege, rutiner og udfordringer, men frem for alt lærer de om kærlighed, venskab og selvværd. Da Miguel ser sig selv i en vandpyt og opdager, hvor anderledes han er, begynder han en indre rejse for at forstå, hvem han virkelig er. Takket være staldens varme og de nye venners hengivenhed lærer han, at ægte styrke kommer af at elske sig selv og stole på det, der gør ham unik. En hjertevarm historie, der formidler et tidløst budskab om identitet, selvværd og den uerstattelige værdi af hvert enkelt væsen. Gennem Miguels søde eventyr, en lille killing med et stort hjerte, inviteres børn til at omfavne, hvem de er, og til at værdsætte forskellene hos andre. Fortalt med ømhed og enkelhed minder denne historie os om, at lykken ikke kommer af at sammenligne os med andre, men af at erkende vores egen værdi. Katten, der drømte om at være en hest. En historie fuld af ømhed, som en læser sagde, bærer en kats sødme, en hests adel og gårdens magi. En charmerende fortælling om venskab og selvværd. Perfekt til at læse og dele med familien.